Hej, velkommen til min yndlingsdyr. Nu er vi her i Klasjulekave, men vi kigger på lemur. Hej Lisa. Ved du hvad, så går vi op i trophuset. Skal vi ikke gøre det? Jo, tak. Der er også lidt varmere i dag i forhold til herude. Ja. Der går de inden i hvert fald. Ja. Så kan vi gå ind og se. Nå, der kan du se, der har sidder lige op. Det sidder lige derop. Det er 200, vi har her. Hold op, der er mange der. Hva? Det er mange. Ja. Den kommer til lemur kom fra. De kommer fra Madagaskar. Og der er de faktisk truet nede. Der er faktisk flere lemurarter, men de er truet i Madagaskar på grund af, at de er i gang med at rydde skoven dernede. Man er godt nok i gang med at sætte nye træer, men der går et stykke tid, før at træerne begynder at vokse op igen. Så faktisk alle dyr på Madagaskar, det er ikke kun dem her. Det er også andre dyr dernede, fugleliv og sådan noget der er truet dernede. På grund af de fælder træerne. Kan man godt få til en lemur som en kæledyr? Nej, det vil jeg ikke anbefale, man fik. Man kunne nok godt, fordi de er faktisk meget rolige i forhold til aber. Kasselemuren, det er en halvabe, det er ikke en rigtig abe, det kalder man en halvabe. Og det kan man kende forskel på. Du kan se her, den har mere snude, som en hund og en kat har. Ja. Hvor de andre, de har faktisk egentlig næser, som vi har. Men jeg vil ikke anbefale den som en kæledyr, det vil jeg ikke. Hvad spiser den? Her der får de frugt om morgenen, og så får de grønt om eftermiddagen. Og om eftermiddagen der kan de også riskere, så får de noget kogt kylling i, eller så får de melorm. Og så om aften går vi rundt og fodrer med insekter. Det kan også være melorm eller græshopper. Kan man få unger sådan en? Det kan man godt, og vi havde faktisk vi har nogle gående her, der går udenfor nu, som faktisk havde fået en unge. Men vi ved ikke, om den var dødfødt. Det tror vi, den var i hvert fald. Så vi har mistet en unge, og det er faktisk den første unge, vi har fået, som bare ikke overlevede. Men det kan de sagtens. De kan sagtens få unger, og de kan få en til to unger, får de. Og de går 135 dage, går de gravide, eller drægtige, hedder det. Så jo, det kan de sagtens. Men lige dem her, det herinde, det kan ikke, for det er to hunder, vi har gående herinde. Vi skal have en hand ind og gå herinde også på et tidspunkt, så vi kan starte en gruppe op, som vi kalder det. Og de kan gå fra 5 og helt op til 30 dyr sammen. Så det kan man godt. Hvor farlig er den? Jamen, den er ikke særlig farlig, vil jeg sige. Vi skal ikke gå hen og tage fat rundt om den, så kan de selvfølgelig godt bide. Men de kommer ned, og vi kan fodre dem med hånden og det. Så på den måde der er de ikke farlige i forhold til aber. Det er de ikke. Vi går ind ved dem. Må jeg røre ved den? Nej, det må du ikke, men ved du hvad vi kan? Vi kan sætte os herned på bænken her, og så kan vi prøve at fodre dem. Skal vi gøre det? Kom. Så går vi herned og sætter os. Så kommer de ned til os lige om lidt. Det er næsten overbevist om. Så hvis jeg sætter mig herover, så kan du sætte dig her. Så skal du se her. Så kom æberne. Og så giver du dem bare stille og roligt, så giver du dem bare sådan her. Så er du på at give den ind også. Så, den tager de selv. Ja. Der er nogle flere nu her. Men for eksempel, de vil have jordbær også. Her er jordbær. De vil kun have vinduerne. Kan du se der? De gider simpelthen ikke lige der. Jeg tror, der er nogle flere her. Prøv at se. Prøv lige nogle flere. Så vil jeg købe dem bare selv. Nå, så må vi se, om de selv gider sig lidt. De tager jo det, der smager bedst først, og så tager de det andet bagefter. Man kan bare se, at de er rimelig rolige, ikke også? Kan jeg ikke finde på det?
på navn, det hed. Ja, vi kalder dem ikke noget, og det er lidt, fordi, at hvis vi skulle gå og kalde alle vores dyr navne, ligesom vi har navne, så bliver det simpelthen ikke et problem, men det bliver for mange navne, som går hos på hele tiden. Men det er det, de får til morgenmad. Så får de frugt her til morgenmad, og så til middag, så får de så grønt. Og nogle gange så koger vi også grøntsager til dem, så de både får kogte grøntsager og almindelige grøntsager. Det kan jeg høre dig. Men nu kom du da rigtig tæt på dem. Ja. Jeg siger tak for nu. Det var så lidt i hvert fald, ikke også? Så håber tak for jeg, du har... med Christian mor. Det var så lidt i hvert fald, ikke også? Så håber vi, du har haft en god dag herude. Ja, ikke også? Hello, sunshine. Og så ses vi forhåbentlig igen. Ja. Det er godt. Hej. Hello, blue sky. Så.